Og landsfeltet det er frit, vil jeg sige. Skal vi bare ringe til København nu? Nej, lige om lidt. Lige om lidt. Vi ringer til Roskilde. Nå, kører over Roskilde? Ja, vi skal igennem deres område til at starte med. Ja, selvfølgelig. Så de får bare lov at åbne den for os. Ja, du er klar? Jeg er klar. Jeg er klar. Gørløs rette fra Dimona November Foxtrot X-Ray. Vi starter bane 28 Gørløs. Og mærken er blød. Ja. Det er lidt højere pedal. Vi har lidt vind på. Og hvad har vi? Vi er fandme hurtigt i luft. Ja. Baneretningen hold, så skal vi ned til gult. Hvad siger du? Den her kan vi ned til 26. Så climber vi ud. Der, så vi kan holde hastigheden. Det vil være fint. Sådan der. Så var vi over her. Det kan det blæser. Ja. Så bliver jeg sidelæns. Ja. Så vi skal faktisk ramme søen der, for at ramme vores flyvevej. 26, det er fint. Gørløs rette fra Dimona, vi skifter til Roskilde. Vi har tryk på, vi har manifold, temperatur på. Roskilde approach for Oscar Yankee November Foxtrot X-Ray. Oscar Foxtrot X-Ray, Roskilde. Demo 2 persons on board, endurance 5 hours. Just take off from Görlitz on a flight plan to Germany. We request to pass your TMA by Valby and out via Borup. We are currently climbing to 1,500 feet. Oscar Foxtrot X-Ray, QNH 1011, which altitude are you requesting? We are requesting 1,500 QNH 1011 and also currently are we squawking 7,000. Foxtrot X-Ray, radar squawk 5444. 5444, Oscar Foxtrot X-Ray. Det er da ret meget termik, faktisk. Ja. Hvor er vi der? 22, vi har manifold. Oscar Foxtrot X-Ray, radar contact, report coming up to Valby. Report Valby, Oscar Foxtrot X-Ray. Roskilde from Oscar Foxtrot X-Ray, confirm that you have opened our flight plan. Foxtrot X-Ray, affirm, it has been opened.
Det her, det er beyond okay. Bremen Information, Oscar Yankee November Foxtrot X-Ray. Information, Oscar Yankee November Foxtrot X-Ray. We are Demo, 2 persons on board, endurance 5 hours on a flight plan from Denmark to Echo Delta Bravo Hotel, currently 10 kilometers north of Nippur in 6000, flight level 65, estimating Nippur at 06. Oscar Foxtrot X-Ray. Squawk 7745, please. 7745, Oscar Foxtrot X-Ray. Så vi godt gå kurs mod dem. Yes. Så er jeg. Yep. Den er nem at flyve heroppe. Den altså. Information from Oscar Foxtrot X-Ray. Do you have me on radar? Go ahead. Bremen Information from Oscar Foxtrot X-Ray. Do you have radar contact? We are currently squawking 7745. Yes, sir. We have radar contact, flight level 67 observed. Roger. Det var ikke meget, han kvitterede dernede fra. Nej. Men jeg mener også bare, at det normalt vi spænder de tilbage og siger, at vi har radarkontakt. Ja. Altså, det er jo perfekt vejr at krydse i det her. Ja. But information, Oscar Yankee November Foxtrot X-Ray. Good morning. Say again your call sign, please. Oscar Yankee November Foxtrot X-Ray. We are Demo, 2 persons on board on a VFR flight from Denmark to Bart. We have just entered the information zone 5 kilometers to your northwest. It's currently descending to 1,500 feet and squawking 7,000. That is copied. And runway news at 27. The wind is out of 280 degrees, 14 knots, gust T20 knots, QNH is 1015, and we have presently no reported traffic. Runway in views, 27, QNH 1015, Oscar Foxtrot X-Ray. Vi holder den bare på 1500. Yes. Heldig at søhest den ø dernede. Ja, det gør den faktisk. Skal jeg tage den? Ja. Ja. Ja, det var. Final 27 and landing, Oscar Foxtrot X-Ray. 10 knots. 10 knop. Det er meget pænt. Så skal der flyves flyvemaskinen nu. Ja, men det var det, han sagde, at den kostede lidt. Passer meget godt. Skal vi lige line den lidt pænere op? Kunne måske være meget rart.
Det er en taildragger. Nå, okay. Nå ja, for fanden. Jeg tænkte, hvor vi vil med at tænke, skal du ikke have den ned, eller hvad? Ja. Bart info, Oscar Foxtrot X-ray, please close our flight plan. Yes, so I will do that. Yankee November Fox X-ray, hello again. On your general aviation plat, on a flight plan to Denmark, Echo Kilo Golf Lima, and we request taxi information for runway and use. Runway 27 and use and QNH 1015. 27 and 1015, Oscar Foxtrot X-ray. Han har vendt dernede, og de er klar til take off. Route 22 taking off runway 28, 27. Yeah, we check now 250 degrees 15 knots. Han er jo i luften, før kommer herover. Ja. Park brake, close and lower. Bart info, Oscar Foxtrot X-ray, request to backtrack runway 27. Backtrack is possible. Han må ikke give mig en lov, men det er pænt nok at spørge, kan man sige. Ja. Han kunne jo egentlig bare sige, at runway clear eller et eller andet, ikke? Ja. Så er han jo bare informeret om, at... Ja. Det er det, han gør reelt set. Ja. Og derfor han siger, at der er ikke nogen kendt trafik. Ja. Når vi kommer derned, så skal jeg lige have dig til at lukke dit sidevindue. Nå, ja, det kan godt være nu. Det er cool. Så det ikke larmer. Det er træls ved hale. Taildragger, den er lidt mere sløv. Yes, du er klar? Jeg er klar. Jeg er klar. Bart info, Oscar Foxtrot X-ray, ready for departure. Wind check now 260 degrees 17 knots. Roger, starting runway 27, Oscar Foxtrot X-ray. Rammer 300 tager vi fuelpumpen af. 300 fod, så kan vi ned på 26. Og lige til det gule område, så der er ingen grund til at larme ud. Mere end højst nødvendigt. Nu kan vi også kalde radio. Jeg kalder lidt, skifter lige fra Bart af. Bart info, Oscar Foxtrot X-ray. We are changing over to Bremen information. Let's hope you have a nice flight. Your flight plan is open. Bye bye. Thank you very much and have a nice day, Oscar Foxtrot X-ray.
Og så er det åbnet. Ja. Bremen Information, Oscar Yankee, November Foxtrot X-Ray. Lima Foxtrot X-Ray, Bremen, hello. Oscar Yankee, November Foxtrot X-Ray. We are Demo, 2 persons on board, endurance 5 hours, on flight plan from Echo Delta Bravo Hotel to Denmark, Echo Kilo Golf Lima, currently climbing to flight level 60, and we are 5 kilometers north of Barts, and we will estimate NICTA at 41. Oscar Foxtrot X-Ray, stroke 7744. 7744, Oscar Foxtrot X-Ray. Se, hvad der kommer om på den anden side. Jeg kunne godt tænke mig snart at komme ned under det her suppe. Jeg har en fornemmelse om, at skyerne de slutter lige herovre. Ja, det er nemlig det. Vi skal lige se, hvor massivt det er på den anden side der. Det flyver egentlig ret nordligt. Det er godt sidste over 340 grader eller sådan noget. Ja. Røvel 320. Ja. Pollution control 296. You are identified at 2,000 feet. Pollution control 296. Hold kæft, det er fedt det her. Det er mega fedt. Og lige at beam der, ikke? Ja. Det er totalt militæret at flyve rundt i hvide skyer i en hvid flyver. Ja, det er man India. Og totalt militært terror. Ja, det er meget sjovt lige at prøve det her, det. Ja. Det ser ud, at man kan begynde at komme den vej ned igennem, hvis det er. Ja. Der er en gammel storstrømsbro der. Nej, det er sgu da Mønbroen, der er derovre. Ja, vi ligger nord. Bluebird 871, Roger, and the coordinate is 1010. Det er faktisk egentlig ret meget venstre. Ja. Det kan vi gøre rundt om den der blok her. Ja, de begynder at descente nu. Okay, Echo Charlie, identified at du identificerer 1300 fod, og svæveflyvningsområderne ved Vestjylland er aktiv op til 4000 fod. Jeg er identificeret opmærksom på svæveflyvningsområderne og Oscar Echo Charlie. Information fra Oscar Foxtrot X-Ray, vi descender til 3000 fod. Oscar Fox X-Ray, Roger. You may descend, and Roskilde QNH 1013. 1013, Oscar Foxtrot X-Ray. Det var en fed fornemmelse. Helt vildt. Mega fedt. Ja, fordi lynhurtigt er vi nemlig Næstved, jo. Ja. Det er jo ikke sjovt at være der i 3 km, eller for alt for højt. Nej. Jamen, hvad tror vi, der går? 5 minutter? Jeg tror bare at taste den ind. Og gør det her, hvis du har. Jeg har den. Hvad går vi til? Vi går 3000. 3000, ja. Jeg tænker, vi skal lidt mere venstre. Vi er der om 10 minutter. Meget? 10 minutter. 10 minutter. Basic Blue
Bell 931, we pass Kuna, RMAX 02. Du har? Ja. Bluebell 931, roger. Det fungerer meget godt med lige at flyve ned igennem skyerne på den måde. You may descend.